Hallo sammen og velkommen til en ny episode, i fra Matrix-serveren Hvor vi igen er ude ved det vilde vesten uh -huh. Vi har stadig ikke rigtig helt fundet på et navn De andre går også og brainstormer lige en lille smule Der var en masse, masse gode kommentarer på den sidste video med navne Men jeg synes ikke rigtig helt, at jeg helt fandt noget, som jeg tænkte, det skal 100% være det så, øh, så jeg satte de andre i gang med at brainstorme en lille smule øh, så. så vi kører stadig lige uden et, et navn til den her by men det er også en lille smule svært, fordi vi er blevet lidt tredelt. Ja, ja. Nu er det ikke kun krigen mod indianerbyen derovre i Tibiland. Fordi nu er der også kommet en anden del herover bagved. Om bag den bakke der, som Grip har startet, som er et slyngelområde. <hums> Banditter i byen. Hvem skulle have troet det? Der må jeg jo hellere gå hen og blive sheriff for denne by, så jeg kan beskytte mod disse slyngler. Og der skal man ikke øh, lige lægge mærke til, at jeg måske er lidt klædt ud som en slyngel, eller har lidt slyngel outfit på. Det har intet med mine planer at gøre. Den lader vi nok bare lige lægge der. Hvad vi har lavet slået siden sidst? Vi har bygget på den her to ting. Og meningen var, eller det vi, som, som vi gik i gang med, det var det gode idé, at vi skulle bygge det her tog. Og øh, det kan vi simpelthen i gang med på et lille livestream. Og der er stadig lige nogle steder herinde i den her tunnel, hvor der lige er lidt mørkt. Men vi gik i gang med at bygge et tog, og det tog ret lang tid. <laughs> den ligger på min Twitch-channel, hvis I vil se nogle, uh, uh, ja, hvis I vil se det igen, uh, så kan I gå der og se det. Men det tog ret lang tid at bygge det her tog, fordi vi er elendige til at bygge. Så vi fandt et billede af et tog, og så byggede vi lidt af det, og så ændrede vi nogle af bloksene, og så tænkte vi, ja, yeah, det er sikkert fint. Uh, og det, jeg synes, det blev meget optimalt. Så vi byggede den forreste vogn her, det var den sværeste at bygge, og så, uh, så derefter, så kom, uh, kom Lasse, de har bygget en ekstra vogn her. og så kan, så kan andre, hvis der er, de har lyst til at bygge vogne, så kan de egentlig bare lige grave lidt længere herinde i tunnelen. Og så kan de bare sætte nogle flere vogne på, hvis der skal, skal nogle vogne med, med forskellige ressourcer på, eller sådan et eller andet. Så kan de bare grave igennem. Og jeg tror bare, vi kan grave hele vejen igennem bjerget. Jeg har ikke lige tjekket, men øh, vi kan nok bare finde en bikin op. Så det går være, at jeg lige kommer og arbejder lidt på det og prøver at lave min egen vogn. Det kunne da være meget hyggeligt. Øh, vi har også lavet den her tunnel herover, som Værsinger lidt er gået i gang med. Ligesom at lave en, en lille afdeling til det her. Og så det, jeg gjorde, det var bare at sætte noget, noget sort uld herinde, så det ligesom lignede, at tunnelen sluttede på et tidspunkt. Men vi skal nok lige have et eller andet imellem det og det herude, fordi her, der ser det ikke sådan super pænt ud lige nu. Så, så der skal jeg måske lige have bygget et eller andet, eller så er der en af de andre, der gør det. Hvem ved. Det, vi dog skal arbejde en lille smule på i dag, det er den her som jeg havde snakket lidt om, at jeg ville lave. For det er jo sådan, at jeg dør på en mystisk måde i slutningen af hver episode. Det har vi jo lidt fået, fået, etableret nu som en ting. Så altså, det må vi heller følge op på. Og i dag er ingen undtagelse, at jeg skal finde en eller anden måde dø på. Og der er en masse af jer, der også kommet med idéer til det, så det er også lækkert nok. Men vi skal selvfølgelig have et sted, hvor da vi skal der, hvor det er, døde ned. Og der var en af jer, der kom en idé, at en kirkegård, det vil være, det vil det vil oplagt jo. Lige her en kirkegård, det er, det er der, hvor man begraver alle de døde. Alle de døde kunne så være mig, gentagende gange. Vi kan placere den her beacon ordentligt. Det ville også være lækkert. Så jeg tænkte heroppe på bjerget. Det vil ikke, det vil ikke være et helt dumt sted, fordi der er forholdsvis... Ups. Det er light. Der er forholdsvis meget plads heroppe. Jeg kan sådan stort set bare udvide, hvis det er det, jeg har lyst til. Jeg skal bare lige flade en lille smule ud, og så kan jeg, kan jeg, udvide en lille smule. Og så kunne jeg også have en lille kirke heroppe. Så det skal vi måske også lige have bygget. Men jeg går bare lige i gang med lige at flade en lille smule ud her nu. Og lige sådan få gjort lidt plads. Og jeg tænker, at i stedet for, at vi tager en... Timelapse, eller hvad vi nu ellers lige kunne gøre, som øh, øh, bare klippe over det, eller hvad der jeg ellers lige plejer at gøre. Så kunne vi lige tage en lille, en, en lille snakker i dag. Bare en, en, en simpel lille snakker, mens jeg bare lige går og graver lidt og øh, placerer lidt bloks. For det er jo sådan, at jeg har været væk hjemmefra. Øh. Magisk. <laughs> det, er ikke så specielt i sig selv. Men øh, det sted, jeg har været, er en lidt smule specielt, fordi jeg har været til Gigi Festival. Huh. Det blev overholdt her i weekenden, og det var super, super hyggeligt faktisk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg havde regnet med, men det var i hvert fald hyggeligt. Øh, mindst lige så hyggeligt, som jeg havde regnet med, lad os sige det sådan. Og nok endnu mere hyggeligt. Det, det, var, det var super nice. Det var et øh, event, som Gonzo de ligesom, holder. Et nyt netværk sådan i Danmark, der hedder Gonzo, med Gix og Robin Samse og Brian Og dejlige dejlige mennesker Benny One øh, Og det Det løb simpelthen rigtig rigtig godt af stablen øh, Det var inde i København I Lokomotivværkstedet, øh, Lokomotiv værkstedet Tror jeg det hedder <laughs> Dejlig fin fin hal øh, Flotte omgivelser også og øh, så lå det sådan tæt på fisketorvet, så der var rig mulighed for mad og, og alt sådan noget. Så det var, det var dejligt. Og også ind til ventet, men øh, Lige hvis man lige skulle have noget andet med, så kunne man lige øh, så kunne man smutte forbi Men det var simpelthen sådan, at, at det er sådan primært, min primære rolle til det længe, eller det jeg lavede mest, det var simpelthen bare at gå rundt og snakke med, med, med andre folk, og der var en masse, masse af de andre youtuber, som jeg aldrig rigtig havde mødt før. Og det var super, super dejligt lige at få sat ansigt på et par stykker. Øh, der er mange af dem, jeg sidder og snakker med, og sidder og med og sådan noget, som... Så, ja, det er jo ikke, det er ikke særlig tit, at jeg ser dem. Nu Kova og Damisjan og Værsinger, dem havde jeg sådan set før. Men øh, super, super flinke fyre at hænge ud med. Der havde vi sådan vores eget lille, lille Matrix-crew, der ligesom øh, linede op. Der var også to fra Matrix, som jeg ikke har set før. Der var faktisk tre fra Matrix, men, øh, men på to forskellige kanaler. Der var Nordic, som jeg ikke har set før. Som, øh, som også er, er to super flinke mennesker. Øh, jeg tror, det jeg går i gang med nu, det er at bare at placere sådan lidt af, af jorden her på kirkegården. Jeg ved faktisk ikke, måske skal jeg gøre det med normal jord, det bliver måske bedst. Ja, og så tænker jeg, så godt at være lidt potsel, og lidt korsdødt, så det synes sådan, sådan lidt blandet ud. Og det kan også godt være, at vi skal, måske skal fyre noget sand ind i det. Øh, det er nok heller ikke helt Men der var også Nordic, som øh, var to super, super flinke mennesker. Og, øh, dejligt lige at få lidt snak med dem, de kom, øh, kom om lørdagen. Og lige hilste på. Så det var hyggeligt. Øh, så er der Alien, som jeg havde aldrig set før. Det er dejlige menneske. Der var mange af jer, der troede, vi var i ja, mates men, øh, men nej, jeg havde aldrig mødt eljen før. Og, øh, og han, var også, han var også en flink fyr. Flinke, flinke, flink, flink menneske. Øh, dejlig, dejligt at snakke med. Øh, hvem havde jeg ellers med? Så Spirit. Spirit kom forbi sammen med en fyr, der hedder Judex Og de hang også sådan lidt ud med os, så det var også dejligt stille og roligt. To flinke mennesker. Mm. Så er der selvfølgelig Brian. Brian, som jeg ikke havde set, øh, set før. Også, øh, også, også, fantastisk menneske. Og, øh, og dejligt lige at få at snakke lidt med ham. Han er jo, han, han er jo en af dem, som, øh, som, som, trækker i ventet, og som folk ligesom kender. Så han har noget at se til hele tiden. Øh, men jeg fik da lige snakket lidt mere om lidt her og der. Og han er, han er en flinkere fyr. Øh, det, er ellers? Men så er der kom Keen, Kom Keen fra Søren Han sad ved siden af værtsinger. Der er det, man skal have sådan en uh, survival fyr survival overlevelsesfyr, der spiller meget af den slags spil Jeg spiller også noget til skov, så det kunne være, at jeg måske lige skulle prøve at, at spille lidt til skov Enten med ham eller, eller mod ham, nu har jeg startet sådan en lille v over på min, min anden kanal det kunne måske godt være, at jeg lige skulle høre, om han var frisk på det Øh, uh, nu har jeg glemt. Jo, så er der selvfølgelig alle gh kutterne Som jeg fik snakket med Gex og Benny og, og Soda og Fisken og sådan noget Og især de to første, de var, dejlige venlige og imødekommende og åbne mennesker. Øh, to rigtig, rigtig travle fyre. Igen lidt ligesom Brian, var det nogle af dem, som, øh, som ligesom var de bærende ansigter. Og som også havde nogle, øh, nogle opgaver til det her øh, land. Så de havde også en lidt travl og flagret lidt rundt. Men, øh, men to flinke, flinke fyre. Det kunne være, være super fedt. Vi luftede lidt nogle idéer med, øh, med noget koop-potentiale mellem Matrix og, og Grav et Hul. Og det tror jeg ikke, der er helt afvisende stemning for i nogle af... Øh, i nogle af lejrene, så, øh, så man ikke vi, vi kan finde ud af et eller andet spændende og sidde og spille med eller mod hinanden. Det kunne, det kunne være meget hyggeligt. Men ellers, altså, der er jo ikke, der er ikke rigtigt, jeg glemmer sikkert det par navne, men, øh, men, men altså, øh, Molle og Husum og, og Pjavn og sådan noget, alle sammen flinke, flinke mennesker. Øh, ikke alle, jeg snakkede sådan lige meget med, fordi så, så er der nogen, der går sådan lidt øh, øh, og travlt, eller nogen, der måske ikke var så meget ved stedet, eller, jeg synes bare svært at snakke med 30 mennesker på en gang, så. Altså, øh, det var lidt svært. Men det var sådan nogle anden, sådan øh, relation med, med andre i YouTuberne. Øh, sådan selve. Øh, interaktionen med, med viewers og folk der var der. Den, den skal jeg måske øve mig en lille smule på. <laughs> Fordi at, øh, at nu. Jeg hang ud sådan meget med, med de andre med Og så der er ikke sådan nogen af os der er sådan en rigtig dominerende bruger Facecam i vores videoer. Så vi kunne sådan dejligt stille og roligt, og vi er heller ikke de største kanaler jo, så vi kunne sådan dejligt stille og roligt gå fra den ene ende af hallen til den anden ende af hallen, uden at, øh, uden at blive stoppet 10.000 gange. Øh, så det var meget hyggeligt, men det betød også, at det måske var lidt mere begrænset med, med folk, jeg fik snakket med. Og jeg tror også, jeg fik lovet, at jeg ville opdatere folk på Twitter om, hvornår jeg var der, og hvor jeg var, og, og sådan noget at finde, fordi at der var nogen, der var lidt bekymret for, at de ikke kunne kende mig derinde. Hvilket jo er en færre bekymring. Øh, Ja, det tror jeg tror dog ikke, jeg var så god til, så, så det var måske også lige lidt på min egne skuldre der. Øhm, men der var et par stykker, et par viewers, man lige fik mødt og fik sat ansigt på og fik sagt hej til. Og alt sådan noget spændende noget, så, så det, det, var, det var super hyggeligt overall, var det en super god weekend. Og jeg er da ikke afvisende for at dukke op et andet tidspunkt, hvis det er, det er noget, de kommer til at holde igen. Øh, jeg ved, at de havde sådan lige sådan en kort evalueringsproces, nogle af folkene bag Festival. Omkring sådan, hvordan det var forløbet Og de havde en masse, masse punkter til Til, til forbedring Man skulle sige, der var nemlig, det var første gang De ligesom havde holdt det her event Og der var rigtig, rigtig mange ting, der lykkedes Men der var måske også lige et par ting, som Som måske godt lige kunne, kunne Forbedres i hvert fald til en, til en næste gang, hvis der kommer en næste gang Øh, hvilket jeg jo, jeg jo selvfølgelig lidt håber på Og det tror jeg alle, der har været involveret i det Også håber på Så, øh, så, ja Det var, det var vel vel nogenlunde hvad der skete til GG. Så var der nogle events og sådan noget, som... Ja, det ved jeg ikke. Det var jeg nok heller ikke så, så, så involveret i, Der der kom om nogle øh, øh, sådan, øh, ekstra gæster. Øh, sådan stand-up-komikere og således. Men jeg ved ikke rigtig helt, helt, hvordan det fungerede. Jeg var, jeg var ikke så tæt på scenen på det tidspunkt. Øh, men jeg tror, der var nogle, nogle lyd, lyd... sådan lydting, der ikke spillede helt optimalt. Men... Øh, ja, det, det er jo sikkert sådan noget, de får måske få, bedre hånd om næste gang. Ellers var det måske bare, fordi jeg bare, var så langt væk, at jeg ikke... Øh, jeg ikke rigtig jeg lige kunne opfange det, men mange af de der events ting og hvad der ellers var nye for sådan noget, det de gik jeg en lille smule glip af. Så, øh, så det skal jeg måske også lige være lidt bedre til at holde mig, holde mig med de andre øh, de, de næste gang ud i fremtiden. Men også det var nogenlunde alt, mit, øh, alt hvad jeg lige kan snakke om, om, om GG, tror jeg. Øh, nu jeg glemmer. Jo, Kova, ham er jeg da slet ikke nævnt. Så <laughs> jeg, jeg lige øh, han kom som, øh, som, som gæst der om lørdagen Så der var lidt flere Der kom øh, Demisian og sammen med Nørdig og, og, alle de andre Så ja Nu fik jeg været selv nævnt Kova Ham må vi ikke glemme jo Det ville, det ville næsten være svært. han er, også, han er også en flink fyr Han skal også være med Nå men jeg tror Tænker at det her Når man bliver med Kierkegaard Så kan det sidste måske Det kan være noget af det her røde sand Som jeg ikke lige har på mig lige bedt Så jeg kan lige gå ned og kigge Om jeg måske har noget øh, For jeg tænker så kunne der være noget af det Der ligesom er blæst op på bakken eller sådan et eller andet Der burde også være Der burde være sådan et eller andet øhm, En sandstorms ting Fordi herude i Vesten Der er jo Der er mange sandstorm Det ved jeg ikke om der er mange sandstorm Men øh, det, det, kunne godt være at Vi måske skulle lave et eller noget Hvad er det, der så er gode idéer Så har der været En gunshop Hvor er der nogle af jer, der kom med ideer Så det kan være at vi skal bygge det og så tænker jeg også, at der skal være et eller andet til toget. Jeg ved ikke, om vi skal have en station, for jeg ved ikke, om der er nok plads til at putte en station her. Men hvis der vil grave noget bjerg væk, så er der altså nok plads. Så det kan godt være, at jeg kigger på det, eller også nogle af de andre, der gør det. Vi skal også i gang med den hestebane der. Fordi vi havde jo lidt sådan med, med planer med det her, øh, de her temaer. Det var lidt, at det skulle køre i en måneds tid. Men det kan godt være, at vi skal bruge mere tid. <laughs> fordi vi har en masse, masse idéer med forskellige projekter til det her. Altså vi har jo lidt en, øh, en tarifkonkurrence, som ikke er helt lukket, og vi har noget hestevedløb, vi gerne vil lave, og... Ja, hvem ved, nu, nu, har der været, øh, været, rimelig god styr på, øh, på de to forskellige, eller tre forskellige lejre. Der er ikke rigtig udbrudt krig nu, men åh, det ville jo heller ikke være fornuftigt, hvis der var der lige pludselig udbrudt krig. Så vil det jo selvfølgelig også tage en lille smule tid. <laughs> så, så det er jo, der er vi stadig lidt i øh, eksperimentfasen med, hvor lang tid der vi ligesom skal holde det. Men vi har jo travlt. Vi skal gå og bygge en masse ting. Og øh, apropos travlt, så må jeg da nok lige, øh, lige også få, få, få klippet lidt i den her video, hvis der vi skal jo nå at kunne lave noget, andet. For jeg føler, at jeg, jeg sidder og snakker og bruger al den dyrebare tid utrolig, utrolig dårligt lige nu. Så, øh, så lad mig lige komme en lille smule videre med den her. Og så lad mig prøve at se, om jeg kan banke en kirke op. Og så vender jeg tabert og stærkt tilbage. Ja yeah. ja. Og oh, så er jeg tilbage og har fået lavet en lille smule mere. Så det her område er blevet fyldt ud med en lille smule. Og jeg har lavet nogle af de her lidt buske og puttet lidt på. Jeg har været rundt og samlet nogle af dem her. Dem har jeg fundet. Der ligger en jungle lige herovre. Og det man så bare skal gøre er at man bare kan gå hen til dem. Og så kan man lige se, hey, jeg siger der lige. Bum, bum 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 Og det samme med dem her. Det man så også kan, så er man rimelig snedigt for et popdate siden. Der kan man simpelthen gå hen til de her buske, hvis der man gerne vil have dem her. Så kan man gå hen til dem, og så kan man sige, hvis der vil nu gerne have den her over, så kan vi sige, boom MEAL! Boom. Så bliver det til sådan en dobbelt høj en. Man kan ikke med de andre, men øh, det er meget cool med dem der. Måske jeg også kunne blande noget, noget græs, måske. Jeg ved ikke om, det er måske heller ikke helt dumt, hvis der jeg har en lille, lille smule af det rundt omkring på kirkegården. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig at lave, det var en indhegning. Lave en anden form for, Øh, ja, en indhegning til det, en eller anden form for mur rundt omkring kirkegården men jeg kan ikke se på hvordan jeg skal lave den endnu så det venter jeg en lille smule med øh, at sætte det op, plus jeg ved ikke hvor stor kirkegården skal være så, øh, så det ved jeg ikke rigtig om, om det helt skal være sådan endnu øh, jeg kan ikke lige rigtig den måde, den, jeg, den måde jeg har lyst op på det her med bare at bare putte øh, fakler rundt omkring det synes jeg ikke ser særlig pænt ud men det virker lige for nu øh, jeg ved ikke lige hvad jeg ellers de skulle gøre så, så det, det er sådan en midlertidig løsning den anden ting, vi har lavet, det er selvfølgelig den her dejlige kirketing. Og jeg ved ikke rigtig helt, hvad det er, at de troede på dengang. Jeg går ud fra, at det var folk, der ligesom havde været missionærer for Europa, og så ligesom har fået overtalt dem til at være katolske. Men for at være helt ærlig, ved jeg faktisk ikke engang, hvornår det her Vilde Vesten-tema det fungerede, sådan hvad årstal vi ligesom er i sådan cirkus. Men øh, jeg, vil, jeg, vil, tro, at de fleste af dem er katolikere, så derfor har jeg bygget en kirke og lavet et kors. Og øh, jeg tænkte, det fungerer sikkert fint. Og ellers så, så, pisser jeg nok en masse mennesker af. Øh, og vi har, jeg, har, ikke rigtig råd til at bruge på os endnu, men det var lige den smarteste måde at komme her på. Øh, jeg kunne nemlig godt lige tænke mig, at det var, at vi havde en kirkeklokke. Jeg tænker, det der, det er ikke en dårlig måde at lave en kirkeklokke på. Det så kan den lige stå på i den havde jeg lige glemt at sætte ind. Men ellers har jeg bare lavet sådan en kirke her. Jeg ved ikke, den lige med vinduerne, de er måske en lille smule kedelige og neutrale. Jeg har brugt en brun farve, som jeg også brugt nede i min, øh, i min lille hytte dernede. Men den er måske en lille smule kedelig til en kirke, så det kan godt være, vi lige skal ændre lidt på det. Øh. Men ellers så bare det her meget, meget neutrale. Sådan lidt træfarvet noget. Og prøvet at lave det en lille smule detaljeret. Og en, og en lille tårn og sådan noget. Man kan ikke rigtig komme op i tårnet, og indvendigt kirke i kirken ser det ikke det fedt ud. Jeg kunne godt tænke mig en ting, jeg har lavet sådan et par steder her, og så kunne jeg godt tænke mig sådan en, øh, sådan en form for alder heroppe. Øh, og så en i de her kopper, der vil jeg gerne have, at der skulle være øh, en livsblomst, hvis der er nogen, der kan huske den reference. <laughs> der er faktisk en fyr til GG Festival, der nævnte den serf. og øh, det synes jeg er meget sjovt, at han stadig kan huske det, fordi det er alligevel et par år siden, vi har recordet det. Så øh, det var meget hyggeligt. Men jeg ved ikke, at det hele lige, hvad jeg skal lave, en anden ting, jeg heller ikke er helt sikker på, som jeg gerne lige vil have jeres hjælp til det er de her gravsten, fordi hvordan er det lige, vi skal lave dem? For jeg kommer nok bare til at smide dem sådan rundt omkring hulter til bulter, men... Og det bliver nok noget med at gå hen og så smide og... Altså, laver en eller anden gravsten, og jeg ved ikke lige, hvordan den skal se ud, om det bare skal være en, en blok et eller andet, eller om det skal være sådan et... en form for minikors til hver sin gravsten. Sådan der måske, lige noget minikors. Det skal måske lige være en længere hernede i bunden, og så en højere. Men måske sådan noget der, så kunne jeg gå rundt og fyre et skilt på, og så sige, jeg døde den og, den og den og den og den dag Så svæver skiltet dog Så det ved jeg ikke at Så hvis der er nogen af jer der lige vil designe en gravsten så, så fyr et billede Og så skriv det til mig på twitter Bare husk lige at skrive At Sagi MC I jeres tweet fordi ellers så, så kommer det ikke Lige her det besked til mig Så, så det, det må jeg meget gerne hvis der i lige har lyst til det Så kan i lige hjælpe mig en lille smule der Det vil være Det vil være rigtig rigtig dejligt Jeg tror ikke at vi når meget mere i den her episode i dag Uh, det var nogenlunde det, en lille evalueringsepisode oven på GG Festival, som, uh, som jeg har taget en, en, del af ens energi. Når man kommer hjem på sådan en dag, så har man lige godt kvistet. Det var heldigvis sådan, at jeg den brød tæt på, så jeg kunne til at og sove og sådan noget, så jeg var, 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 lidt mere udvildet end gennemsnittet, tror jeg. Men det er stadig, det er stadig hårdt, og det dræner stadig noget energi, at man er, øh, at man er en lidt smule på og, og bare sådan lidt, lidt, lidt lidt aktiv sammen med alle de andre, om man ligesom vil. <laughs> jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde noget at dø på. Og jeg tror, at den måde, som folk var sådan mest øh, energiske for, det var, at jeg skulle gå hen og kramme en kaktus. Men jeg kan ikke lige se en kaktus. Jeg synes, vi havde kaktus et eller andet sted i den her, øh, i den her by. Men jeg gik og en del af dem væk, for jeg synes, der var for mange af dem. Der var der ikke. Kom her og kaktus. Skal du se, nu er det både Versing og Kova indvandet. Spørg mig her om lidt. lidt. Jamen, det gør du bare, Kova. Jeg skal nok lade være med at sige noget dumt. Så igen kan gengæld går hen og krammer en kaktus. Det ved jeg ikke om er klubt. Og. Wait for it. Boom. Sådan der. Så har vi også prøvet den død. Så den kan vi også gå på. Og øh, som sagt så fører jeg et lille, et lille schema over. Øh, hvordan er jeg dør. Og hvornår er jeg dør. Og ja, så skal jeg nok fyre dem her på. På de her gravsten. Når det er at jeg lige får. Ligesom lavet så langt. Ja, yeah, buddy. jeg er helt okay, hver sikker. Tak fordi du bekymrer mig om mig dog. Anyway, smid mig gerne like på den her video, så du kunne lide den. Og fyr meget gerne en kommentar med enten et andet projekt, jeg skal lave. Eller øh, så, så skriv et eller andet i forhold til den gravsten der. Eller måske i forhold til kirken, hvis der er nogle forbedringer til den. Så... Øh, så det ikke være helt dumt. Og forhåbentlig er det ikke noget med, at de troede på noget andet dengang. Fordi, åh, hvis de har en anden tro og en anden religion, så, så er det ikke smart, fordi jeg kommer ikke til at bygge den kirke om. <laughs> jeg kan måske ikke fjerne korset og putte noget i det andet symbol derop, men, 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 kirken, den, den, står fint, den gør der. Eller kapel, eller hvad det er, vi skal kalde den. Anyway, mange tak fordi I så med. Smid mig gerne like. Og vi ses bare næste gang. Farvel.